Hej og velkommen til Tronsøskolen. Vi vil vise jer, hvordan det ser ud i vores hverdag her på skolen. Nu er vi kommet hen til rideafdelingen, altså stallene, ridebanerne. Så lad os komme hen og se. Det er også muligt at have sin egen hest stående her. Jeg har min egen hest opstillet her, og det er så hyggeligt, for man bor bare med dem, og det er så dejligt. De er også søde nok at kæle med en gang imellem, når de ikke er sure. Her på skolen, der har vi også go-karts. Her kan du lave din egen go-kart. Nu vil vi gå hen og spørge go-kart-eleverne, hvordan det er. Hej Liv. Hvordan er det at være go-kart-elev som den eneste pige? Ja, altså det er jo lidt akavet i starten, men altså så vender man sig til at blive gode venner med drengene. Det er jo meget hyggeligt. Hvordan er det at have go-kart med på her på efterskolen? Det er rigtig hyggeligt. Gode fællesskab og gode venner, man får det. Hvad, kører du race eller sådan noget? Gør jeg det. Jeg kører, lige nu kører jeg mest klubløb i Jysk-Fyn. Hvis I er til mere af noget af det ude i naturen, så kan man også altid komme på landlinjen. Vi kan lige spørge Mads her. Hvad render du laver lige nu? Jeg render og samler kartofler op. Er du glad for at være på landlinjen? Ja, selvfølgelig. Det åbner mange muligheder i, hvad jeg godt vil lave i fremtiden. Middagsmad er en af de vigtigste måltider på hele dagen. Her på skolen så har vi en skema for, hvad der sker hen på ugen, hvad vi har med. Skal vi ikke komme ind og tjekke det ud? Hvis du ikke er så glad for at køre ud i det virkelige liv, så kan man også køre online. Her har vi e-sport. Må vi spørge dig om, hvordan synes du det er at have e-sport her på Tronsø? Jeg synes, det er sindssygt fedt. Man når virkelig at udvikle sig rigtig hurtigt og rigtig meget. Nu er vi kommet til teknik. Det er min station. Det er her, hvor jeg bruger min hverdag. Og nu vil jeg så gå hen og svejse lidt. Her i teknik, så laver vi også andre ting. Vi kan fx finde på at lave en bil, eller så har vi også nogle projekter engang imellem. Og en af vores projekter, som det sidste, det var, at vi skulle lave vores egen sæbekassebil. Så har vi ræst dem efter, og selvfølgelig så kom vores på første plads. Og vi laver selvfølgelig også meget end bare skolearbejde og linjefag. Vi hygger os, jeg kan tit hernede, der plejer vi nogle gange til film om aftenen og sådan noget. Hal er en meget vigtig del her på skolen. Den bliver brugt til alt muligt forskelligt. Og så har vi selvfølgelig også en fitness. Og nu vil vi så videre se idræt. Det var så vores rundtur på Tronsø. Jeg håber virkelig, I kunne tænke jer at komme forbi en dag og se. Tak for besøget.